Hej Anja, jeg er ude at se hus med din mor. Det er hendes carport, og så er det her indgangen, hvor der er et skur derinde med en fryser og lidt forskelligt. Kommer man ind her. Tak for entré. Så hvis man drejer til venstre her, kommer man ud i et mintgrønt køkken, der simpelthen er så flot. Så kommer man ud her. Går vi lige tilbage her. Og så er det der nede i stuen. Nu tager vi lige en anden, der drejer til højre her. Så er der sådan en mellemgang, hvor der først er et gæsteværelse. Okay. Og så er der et stort soveværelse. Der var jeg lige. Et stort soveværelse ud her. Der er nogle skabe, om de er indbygget. Det tror jeg faktisk, de er. Så de følger med. Og så går vi lige ud på badeværelset. Det er ikke så spændende, men det er bare hvidt med hvidt på. Så rosenisje. Alt herude er pænt vedligeholdt. Janni har holdt det rigtig fint. Så. Og så er der lige sådan et lille depotrum til støvsuger og ekstra ting. Det bliver jo vigtigt for din mor. Så er der spisestuen her, så man kan gå ud i køkkenet. Og så er det den her, Anja havde, eller Mette havde svært ved at forklare dig. Kommer ned i stuen. Så længe det knager, så holder det, er det ikke det, man siger? Jo. Tak for stue her. Og så herinde, så er der kontor eller gæsterum. Rigtig stort, dejligt rum. Med en pragtfuld udsigt til haven. Men så skønt. Og så er der udgang til haven her. Vi laver lige en ny video. Så går vi ud i haven. Så er der en lille krog her. Og en lidt større krog her. Og simpelthen, hvad der er. Så er der et lille trin ned her. Så er der en bænk lige foran huset her. Der er plads nok, skulle jeg helt til at sige. Så deroppe, så er der skur med cykler og bilen og så videre. Så lidt vild haveblomster. Og heldigvis en robotplæneklipper. Og så er der simpelthen den hyggeligste lille jernmetal bænkesæt og et bord i midten, som ikke lige står fremme. Det står derinde for at holde rådyr ud. Så med en blå regn på, som blomstrer så flot. Så det er simpelthen her, din mor hun kommer til at bo. Hun virker allerede okay, så det er dejligt. Og æblerne er smagt, de var gode. Lige se video op her. Og man ud her. Og herinde der er et skur. Og vasketøj. Det er jo godt nok at have det. Og så er der til din mors bil her. Og det er naboen.